Don't steal my books. Hey! Nu må du gerne. Det gider man ikke læse alene. Nej, det er kun den her, tror jeg. Den må hun bare rigtig gerne læse. Hvad er det, du gerne vil læse? Det er mit opdigtede land af Isabella Linde. Anbefalet af førende katte. Også en udvalg. Katte ville vælge at læse. Katte vil Udvalg. Isabella Lidt lige. Brown. Det er hun også lidt på. Pas på. Hvad med den her? Det er Birdie. Den burde hun også være. Nej, det vil hun også gerne have. Ja, meget bare. Den er lidt gammel. Nu blev hun bange. Hun har aldrig smag. Hun har, jeg tager ved, hvis du hiver i den anden igen, så... Hun forstår ikke en skid. Hun tænker, bliver jeg snart lukket ud?